Hej! I dag har jeg et special guest med, Noah. Nej. Nej, okay, han er ikke med. Nå, men ja. Vi skal bare spille. Yes. Ikke noget godt content bliver det, men det er 2 møgunger, der spiller. Jeg har taget tryhard loadout på. Hvad er dit tryhard loadout? Det var man har Spørg kniv. alle. Tryhard loadout med kniv. Hører de først her ved Noah. Hold kæft, Sepp. Og Noah starter med et banord. Det må du ikke gøre, Noah. Ja. Så lad mig være ond mod mig og så mine følelser. Men Sepp gad at komme her i weekenden. Hvorfor skal vi have det her med ind over her? Kommer du, eller kommer du ikke? Ja. Okay. Jeg forstår stadig ikke, hvordan det er sikkert, det her. Nej, det og så kører direkte ind i en bil. Nej, det er ikke den her. Det er den anden map, man kører ind i en bil. Njavn. Hvad tænker du, hvis man også kunne vælge i virkeligheden, om det skulle være hardcore eller easy? Har jeg mit pæne skin, så kig på mig. Det er mit pæne skin. Lad det min grimme. Nå. Jeg får at spille. Okay, der er en under flyet. Det havde jeg ikke set. Ved du også ham ind under flyet? Nej. Og selvfølgelig siger jeg lige igen, I skal ikke regne med noget godt gameplay. Ja, jeg fik frag kill. En død. Der er en under mere fly. En til. Ja, der er en under flyet, tror jeg også. Ja, en mere. Jeg fik en. Jeg er ved at tage B. Okay, han vidste præcis, hvor jeg sad. Bare skynd dig efter B. Jeg nader derhen. Jeg har fundet nade lineups på det her map. Nora is my hard, ikke? Og så får min frag ham ikke engang. Det er irriterende. Ja, det var vist... Jo, det er der. Har du fået ham? Men har vi ikke skiftet side nu? Jo, vi har. Jo, det har vi egentlig. Wow. Vi sidder og holder det samme sted. Jeg er bange for, at der kommer ind under flyet. Kan jeg hoppe? Nej, det kan man ikke. Okay, fed. Jeg hader det her spil. Det var rimelig hurtigt efter, jeg næsten kunne blive. Ej, så er der en over i hjørnet i flyet. Var det samme, du okay. Du så over i hjørnet, så tjekker jeg i hjørnet. Der var han så ikke mere. Så bliver jeg gennemklippet. Nej, man kan altid bevæge sig. Det ved jeg. Der er nade ind. Ikke løb ind, Sepp. Der er nade. Det var der også. Jeg sagde det til dig. Ja. Fuck, det var vores teammate. Han skyder efter mig, så skyder jeg der tilbage. Ja, og Sepp, jeg rører sgu nok ud. Hvad? Var du ud allerede? Nej, 1 til teamkiller, og de er bagved os, Sepp. How do you know that? Så er det kun 3 kills, man må lave i en time? Vidt jeg ved, der døde vi begge. Nå, nu er de også ved at tage B. Den har jeg lige slåsset for. Det tror jeg, vi alle sammen har gjort nu. Ja, jeg har slåsset med, for jeg fik kills derinde. Jeg prøvede. Eller det ikke godt nok. Min mor siger altid, bare prøv så hårdt du kan. Okay, han skød mig simpelthen i... Okay, det var noget af en bazooka-kill. Jeg skynder mig bare... Jeg løber hen mod C og bare håber, jeg ikke bliver skudt. Michel. Han er død. Au. Kan jeg komme op her, jo? Så vi har brug for hjælp over Og mig. så siger vi lige skud til Kenneth. Han er død. Jeg håber, du ser den, Kenneth. Okay, han vidste præcis, at jeg sad der. Det var ikke fedt. Men det fik jeg ikke engang et frag kill. Okay, hvor... Tak for ikke der er en nede i vores spawn. Den tager A, han tager A.
Bare rolig, vi er her. Han kaster bare en nade lige foran. Jeg gider ikke være af noget. Enemy sentry turret detected in your AO. Hostile spy plane established overhead. Au. Der er en under flyet. Igen. Det er der tit. Så er der en, der hopper ind foran mig, mens jeg skyder efter et fly. Jeg blev skudt helt over lige foran her. Jeg blev skudt igennem det der trævæg. Han blev. Jeg har haft 2 personer. Samme her. Nå. Der er en person, der pusher nede i vores runde, han død. Vi var der skete, at mit spil gik lige helt sort. Jeg tror, du dræbte en. Nej, jeg gjorde ikke. Det. Jamen, det Jeg tror jeg, skyder. den sagde. Fordi der stod et eller andet dit navn og så et blåt navn. Er du stadigvæk? Men jeg havde jo ikke engang dræbt nogen. Er du stadigvæk? Close out the Sword win, scam. then do it again. Nej, nu er jeg ude. Multiple Spiller du? hostile spy planes detected. Hvad? Eller røg du ud? Røg du ud? Jeg røg ud. Noah. Hvad? Du kan lade være med at skyde dit teammates. Men seriøst, Noah.